Mathilde, og det her er kaninshowet, og det her det er kanin-Hannibal. Og det er juleaften, og vi glæder os rigtig meget til, at vi skal have gaver, og min Hannibal har lige lavet lidt snor i sin røv. Det er den der Orsen. Hvad skal du lave af? Vi skal lave rødder! Og hvad mere? Og vi skal lave juletræ, og vi skal have rigtig lækker mad, og rigtig mange, og det hele. Hej! Hej, der er nogle tekniske problemer her! Undskyld, det var mig, det var også en lille Hannibal, der skal tekniske problemer. Er det jeres baby? Ja. So what, baby? Skal han med i kirke? Yep. Skal I med i kirke? Yep. Nej! Jo. Du har godt at få nogle kristne værdier, unge mand. Det er din gudfar, så jeg bestemmer, du skal med i kirke i dag. Og videre til kanin 2. Nu skal jeg se glædelig jul. Så er det